Nee, da kommt Kass. Yay. Lad os kigge på den. Hej, og velkommen til dette afsnit af Unboxing. This is the droid you are looking for. I dag vil jeg unboxe BB-8-lys fra Star Wars. Så lad os kigge nærmere på, hvad der gemmer sig i sådan en fin æske. Og den fantastiske lille lampe fra BB-8 kan købes eventuelt i GameStop for omkring 160-170 kroner. Kigger lidt på bagsiden og ser, hvad har vi her. Acrylic BB-8, LED-base, micro-USB-kabel og instruktioner. Og dimensionerne, det er 265 mm gange 150 mm. Nå, lad os se indenfor. Jeg starter lige med forsigtigt at åbne kassen. Jeg vil jo nødvendig ødelægge noget. Hvad popper der frem her? Samlemanual. Et stykke USB-kabel, som har længden fra den ene til den anden ende. Ydermere, så har vi så fint som det nu kan være pakket ind. Det må være LED-basen. Skynder vi os lige at pakke ud. BB-8 on off button, micro USB og til batterier. Lad os se, hvad der ellers gemmer sig. Fint indpakket i pap, der har vi selveste BB-8 i akryl. Så vi placerer det ser klik. Det ser sgu ret fint ud. Så har vi lige koblet USB-kablet til en strømstik. Og vi sætter den til BB-8. Og vi tænder. Til dette skal vi lige have slukket lyset, så det gør vi da lige. Vi slukker lige lyset. Så fik vi slukket det ubehagelige lys. Så kigger vi lige lidt på, hvad vi har her. Et stykke BB-8 i oplyst akrylplade. Og en LED-base. Den anden vej rundt har vi det samme. Så kan vi sige én ting. Vi har lige noget lys tilbage. Så er vi tilbage igen. Og tilbage i lyset. Det var min lille unboxing af BB-8 i akryl oplyst plade med en LED-base. Tak fordi I kiggede med af dette afsnit af Unboxing. Hvis I kunne lide min video, så husk at give den en thumbs up. Husk at subscribe til min kanal. Se de tidligere afsnit af Majas Corner ved at klikke herop. Vi ses næste gang. Kan I have en rigtig god dag.